Jeg snakker med Anders Broholm, som er byrådsmedlem for Venstre i Frederikshavn Kommune. Først og fremmest, hvad er Venstres holdning til vindmølleenergi? Jamen overordnet set, så synes vi, at det er en god idé med vindmølleenergi. Det er jo et af de vedvarende energiformer, som vi gerne skulle prøve at udbygge på, der hvor det er muligt. Så overordnet synes vi, det er en god idé. Ser du nogle ulemper ved at få vindmølleenergi i Danmark? Nå, men det er jo klart, at der er jo i forhold til placeringen af vindmøller, så vil der være nogle ulemper for dem, som bor tæt på. Og det er jo også det, som vi har set i forbindelse med det vi allerede har drøftet om vindmøller i byrådet, at der er jo nogen, der ikke synes, det er en god idé, fordi de bliver placeret tæt på. Så de ulemper er der jo. Og så er der også, kan man sige, at selve indtjeningen på vindmøller heller ikke er så stor. Altså det er dyrt. Det er dyr energi. Ja. Hvordan vil I så sikre vindmøller i fremtiden? Jamen det vil vi jo gøre ved at prøve at være opmærksom på, hvorhen er det muligt at opsætte vindmøller her i området. Og prøve at kigge på vi får jo nogle ansøgninger fra nogle firmaer, som gerne vil sætte vindmøller op, og der vil vi jo kigge på dem fra sag til sag og se efter, hvordan det ser ud. Og så har vi også lidt den holdning, at vi synes, det er vigtigt, at når vi opsætter vindmøller, at vi så prøver at gøre det med så bredt som muligt et flertal i byrådet. Altså sådan, så det ikke bare lige er 16 mandater, men at vi gerne laver et bredt flertal, fordi det tror vi faktisk er ret vigtigt, at der er mange politikere, der står bag sådan en beslutning. Ja, så nu har vi læst, at I har ikke lagt så meget vægt på vindmølleenergi, da I sad i regeringen. Der kunne I ikke finde pengene til det, men hvordan vil I så til at finde det? Er der noget specielt, I vil skære ned på, eller noget? Altså sådan på landsplan? Ja. Nej, men altså, det er jo, kan man sige, overordnet set af den økonomiske situation jo sådan, at der ikke er så mange, der er ikke så mange penge at rute rundt med. Så altså, det er jo svært at prioritere nogle andre ting ned for vindmølleenergien. Altså, på den lange bane skulle det jo gerne være sådan, så at det kan tjene sig selv ind. Altså, at det ikke er sådan et støtteerhverv. Så det vil sige, at det skal være noget, man kan tjene penge på. Det er jo den ene side. Den anden side er jo, at hvis det er sådan, så at vi på lang sigt ikke har olie og mere af de der sådan fossile brændstoffer, jamen, så skal vi jo have omlagt vores energisektor. Så derfor har der jo også været en række støtteprogrammer, men det har primært været rettet mod virksomhederne. Også under den tidligere borgerlige regering. Så på den måde har der egentlig været bakket op omkring det. Men det er klart, det kan man jo altid gøre mere, hvis man har pengene til det. Men det tror jeg ikke, der er sådan lige i den nuværende økonomiske situation. Ja, tak skal du have, Anders Broholm. Jeg sidder her med Jens Hedegaard Christensen, der er byrådsmedlem i Frederikshavn Kommune under Miljø og Plan. Først og fremmest, hvad er jeres holdning til vindmølleenergi? Det er, at vindmølleenergi, det er en god, vedvarende energikilde, som vi skal satse på. Både på landjorden og ude på havet. Ja. Vi skal samtidig respektere naboforhold til de store vindmøller. For jeg siger store vindmøller, de er jo blevet 3-4 gange så store som for bare 10 år siden. Og derfor er det nogle monster energimaskiner, der skyder op i landskabet. Og derfor skal vi have stor respekt over for de naboer, der kommer til at bo tæt ved dem. Sådan at vi får en god oplevelse med den vedvarende energi. Noget naboerne de kan forholde sig positivt til, frem for at vi går ud og provokerer en utrolig masse mennesker og slet ikke opnår det, vi gerne vil. Ja. Det var en ulempe ved det, at de kommer for tæt på naboer. Er der flere ulemper ved det, ved vindmøllerne? Ja, altså vindmøllerne, dels kan man jo ikke skjule en vindmølle, der er 140 meter høj. Den kan man ikke bare pakke væk. Så det er det visuelle, altså man kan se den. Og dernæst så er der jo det, at den støjer jo ud til en vis grænse på en lille kilometer. Og dernæst så er der også skyggevirkninger på de store vinger, der kan være 50-60 meter lange, der står og pisker rundt. Ja. Så der er ulemper, og der skal vi selvfølgelig lade beboerne i området få første prioritet
strøm fra møllerne? Hvor meget arbejde I lægger i at få vindmøllerne frem? Jamen det fylder rigtig meget over hele Danmark. Især i den vestlige del af Danmark, hvor vinden er god. Ja, det er noget, I snakker om, hverken dernede. Det er højt på dagsordenen, når det tager meget tid. Nu har vi læst noget om, at den tidligere regering ikke havde, de kunne ikke udføre vindmøllerne. Der var ikke nok penge til det. Ja. Men I kan godt finde penge til det. Hvad har I gjort for det? Ja, men det er så ondskabsfuldt med at finde penge til vindmøller, fordi det er borgerne selv, der betaler. Det er dig og mig som elforbrugere, der betaler ekstra for den kilowatt, vi får. Og de ekstra penge, vi betaler der, det går til at opføre vindmøllerne med. Hvordan ser I vindmøllerne i fremtiden? Jeg tror på, at vindmøllerne vil stadigvæk være meget aktuelle i de næste 15-20 år. Meget aktuelle. Tak.